Vildt, ikke? Det er faktisk sindssygt langt. Det troede jeg faktisk ikke. Okay, jeg skal til at træne arme. Og vi undrer os egentlig over, hvor meget ens arme bliver større, når man får et pump. Det ved jeg ikke. Ved du det, Jonas? Jamen, vi kan teste. Vi kan teste. Så i dag, der laver vi en, i dag, der prøver vi det. Jonas, han måler mig nu før træningen, og så bagefter, jeg har kørt min armtræning, så måler han igen. Samme arm, samme procedure. Det er meget vigtigt. Det er noget, vi har lært ude på universitetet. Ja. Hvilken arm skal vi tage? Bare lad os tage venstre. Og så måler vi 40. Er det 40? Okay. Ikke flexet. Fint. Fucking flex mig, jeg kan. 43. Fint. Uden pump. Nu vil jeg træne. Tror du? Kom med et bud under om, I tror, at en armtræning kan få en armtræner god. Tror du det, Jonas? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke. Okay. 42 måler jeg her. 42, det er i hvert fald vokset 2, cirka 2. Ja. Okay. Nå ja, det er spændende. Jeg prøver lige 45. Ja, så det er 2 centimeter. Det er faktisk sindssygt. Det tror jeg faktisk ikke.